Nu er vi på vej til Pinja. Vi er der snart, kan jeg se. Jeg har ikke været her før, men jeg tror det. Vi går på sådan en æselsti. Der kommer den igen. Så den film, jeg filmede lige før, kan man lige se det. For det er flot natur, ikke far? Ja. Her til min far, min lille far, den her video til. Jeg er sikkert lige så dårlig til at filme, som han er. Kraftet med hårdt, mand, at gå her. Så. Morten, træk lige op i dine bukser. Lille sommerfugl. Fandt du den af? Jeg går lige og filmer imens, Gurli. Hvorfor kan jeg ikke filme sommerfugle? De er for hurtige. Det er helt vildt. Helle, smil til kameraet. Jeg filmer. Du filmer simpelthen. Ja. Fantastisk. Til min far det her nemlig. Der er nogen, der har holdt ved til at suge sådan en særlig af jer. Ja. Det har været her rundt om det ved. Der er mange forskellige farver. Ja. Nu skal det simpelthen kun blive bedre her om lidt. Vi er snart ved at være oppe på toppen. Jo, det kan du tro, vi har. Stående. Ja.